Tilbage til den interne. Så nu skal vi, lad os kigge en gang til, skrive den der Laplace-operator op, som jeg lige har haft før. Fordi min AML-operator her, den hedder jo rho r så minus hos 3n divideret med den reducerede masse gange Laplace-operatum plus, lad os lige skrive helt op, z en divideret med 4pi epsilon 0 gange r. Det er min AML-operator, den hele, og det, jeg har her den Laplace-operator nu med hensyn til de interne koordinater. Øvrigt, vi forventer til eksamen, at det kan skrive AML-operatoren op. For alle mulige systemer. Derfor skriver den også et par gange. Og en af de ting, som vi har en tradition for at blive rigtig irriteret over, hvis det der r kommer forkert. Hvis der står ikke 1 over r, men gange r eller sådan noget. Rigtigt, så reagerer vi også typisk. Godt, lad os skrive Laplace-operatoren en gang til op, for at fortsætte med. Det var den anden afledte med hensyn til r, plus 2 over r, den første afledte med hensyn til r, og så minus, skal jeg bruge 1 over hos 3 i n, r i n, og nu min baneimpulsmomentoperator. Og så kan I se, hvis jeg nu sætter den der her mentalt derop ind, at vi har rent faktisk den samme situation en gang til. Vi har nu en anden afledt med hensyn til r, en første afledt med hensyn til r, vi har en led, som er bare 1 over r, og vi har det her, baneimpulsmomentoperatoren, som indeholder jeg de afledte med hensyn til theta og phi. Det er en afledt med hensyn til de to vinkler. Det vil sige, at vi har en AML-operator, som til dels består af led med afstand, og en led, som kun har med vinkler at gøre. Og derfor laver vi en gang til separation af variabler, og siger, at den der interne bøllefunktion, som jeg i øvrigt ikke skriver det internt mere resten, fordi det er kun den, vi kigger på, så vores bøllefunktion for en elektron i et atom er, som afhænger af r, theta og phi, de tre koordinater, afstand i de to vinkler, den skriver vi en gang til nu som en funktion, som kun afhænger af afstand, og en funktion, som kun afhænger af vinklerne, og de funktioner, de skal jo være egen funktioner til den her, og dem kender vi jo. Dem har jeg jo snakket sidste uge allerede om. Det er de der sfæriske harmoniske funktioner. Y er theta og phi. Og jeg ved jo godt, de afhænger af kvantetal al og amal. Og jeg undskylder for den der frygtelige notation, stor af lille r. Men sådan står der til Atkins, så for ikke at gøre. Jeg skriver mig alt for meget for det, hvad der står i bogen, bruger jeg også, men jeg synes, den er frygteligt. At kalde funktionen ligesom variabel, bare med stort, det er jo snask. Det er en funktion. Og det er den såkaldte radialdel. Radialdel. Fordi den afhænger af radius, det er variablen. Og det er vinkeldelen, og det er de sfæriske harmoniske funktioner. Godt. Nu laver jeg, skulle jeg jo lave, og i noterne har jeg gjort det, lave separation af variabler en gang til. Same story, bare at ligningen bliver endnu længere, og derfor valgte jeg at gøre det, viser det med den anden, i stedet for med dem her, at vi også bliver færdige. Hvad jeg ender med, så ender jeg med, selvfølgelig med to ligninger, ligesom altid. En ligning med den funktion og den operator. Den behøver jeg ikke skrive op, den har vi set sidste uge. Jeg ender med egenværdiligningen for alle andre, impulsmoment kvadratoperatoren. Den ved vi præcis, egenværdierne er jo alle gange al plus 1 gange hos 3 an. Og det er egenfunktioner. Så den del behøver jeg ikke skrive op, dem har vi. Men så får vi også en del, en ligning for den del, som jeg ikke kender endnu, og det er den der radialdel. Den afstand afhængige del af bøllefunktionen, og den vil jeg lige skrive op. Og den er godt nok også lang, men alligevel. Der er noget, som vi skal diskutere i den der.
minus hos 3n, stadigvæk 2 gange den reducerede masse. Så får jeg, måske ikke særlig overraskende, nu de der afledte, de anden afledte. Men jeg skifter lige notationen, en lille detalje, matematisk korrekt. Fordi den ligning, som jeg nu skriver op, det er jo kun før afstanden er. Jeg har jo de 2 vinkler, dem har jeg adskilt. Nu har jeg kun en ligning for afstand r, og dermed behøver jeg ikke skrive partiel afledt mere. Den funktion afhænger kun af r. Så jeg får de hele normale afledte, så jeg får dn af stor r, som funktion af lille r, gange med dr, så får jeg det 2 over r, så får jeg her d, dr af den funktion, parentes. Ja, og så nu kommer potentiel energi, den er jo sådan 4 pi epsilon 0 gange r, men hvis jeg adskiller 2 linjer af separatoren og variabler, får jeg jo altid en konstant. Lige før var, sætte vi den bare lige med 0, men her får jeg en konstant, som jeg nu har med i ligningen, og den konstant her, den kommer til at se sådan ud. Hvorfor gør den det? 2 my r i n. Og så har jeg her min funktion bagefter. Og det er så den interne, det vil sige vores energi nu. Der er ligningen for radialdelen. Og det stykke her, det kommer, det er den separationsvariable konstant, efter jeg har løst egenværdiligningen for baneimpulsement. Altså på engelsk står det bare C, og der står også C i egenværdiligningen for en baneimpulsementoperator, men jeg ved godt, hvad egenværdi er, så lad os bare sætte den ind, og så får jeg den her. Og hvorfor er jeg nu så hook på at vise jer det? Fordi det der er partielle afledte. Så det her, den del af Hamel-operatoren for den radiale del, det er det kinetiske energidel. Det er ikke kun anden afledte, men også den første afledte derinde. Det har kun noget at gøre med, at jeg ikke er mere i kartesiske koordinater, men jeg er i sfæriske polære koordinater. Og det der Laplace-operatum består kun af anden afledte. Det gælder altså kun i kartesiske koordinater. Hvis man skifter koordinatsystem, som I allerede kan se her, så har jeg en blanding af anden afledte og første afledte. Der er jeg stadigvæk her. Så det der er kinetisk energi. Det der er altså potentiel energi. Så det er en effektiv potentiel energioperator, som består af 2 dele. Det består af den normale Coulomb-tiltrækning, en positiv ladet kerne og en negativ ladet elektron, men jeg har noget ekstra her. Noget ekstra, som afhænger af, hvor meget baneimpulsement det elektron har, eller det system har. Og rent faktisk har det modsatte fortegn. Så hvis jeg nu tegner, prøver at tegne her min potentielle energi, som en funktion af afstand r, her v af r. Og lad os sætte det op. Det var egentlig så dumt. Sæt 0 her. Så her har vi r, og her er der 0. Den første led, den der, Coulomb-led, den går jeg bare til minus uendelig. Men den led er jo positiv. Den går med r, den går rent faktisk med r i n. Så hvis r bliver mindre, vinder den jo. Fordi den går med r i n, og den går kun med r. Og den er positiv. Så hvis jeg nu lægger dem sammen, de 2, så i begyndelsen er vinder den der, men så et eller andet tidspunkt her, gør det altså sådan. Og øvrigt, jeg tænkte jo weekend over med alle de figurer, der er nogle figurer, som jeg gerne vil vise jer i dag. Også over betaler her i næste time. Og jeg tænkte på, om jeg skulle gøre det med mine fine PowerPoint slides, hugget fra bogen.
på en tavle, eller om jeg skal gøre det rigtigt på tavlen, og så tænk på, I kommer jeg til eksamen. Og eksamen har jeg altså ikke mulighed til at vise PowerPoint-figurerne, eller et eller andet. Der skal jeg også bare tegne på tavlen. Så derfor synes jeg fair, at vi alle gør det på en samme måde. Så nu er ikke noget, den har fine tredimensionale billeder oppe i taler. Måske at være i stand på et stykke papir, lige illustrere det, hvordan orbitalen ser ud. Så lad os da øve os i todimensionale håndtegninger, i stedet for at have alle fine simulationer, som jeg alligevel ikke kan bruge, hvis vi skal snakke med en anden person i en café. Hvis vi ikke lige har internetforbindelse og kan hente den figur fra Google, men det må jeg ikke i eksamen endnu. Godt. Så den samlede potentielle energi ser sådan ud, hvis A er lige med 0. Så den der kurve er rent faktisk for alle lige med 0, og den der for alle ikke lige med 0. Det betyder, at hvis elektronen eller systemet har baneimpulsement, er den potentielle energi rent faktisk anderledes. Den er ikke, den tæt ved kernen er den rent faktisk ikke, altså hvis afstanden er meget lille, det vil sige, at elektronen kommer tæt ved kernen, så er den rent faktisk ikke mere tiltrækkende, men det bliver frastødende. Og det burde I egentlig fra klassisk egentlig kan. Hvad er det her? Hvis I havde en snor. Nej, den anden. Det er centrifugalkraftens effekt. Altså, centrifugalkraft er jo ikke noget rigtig kraft. Det er jo bare et fiktive kraft. Som er udtryk for, at en partikel bevæger sig, hvis man ikke gør noget, så bevæger sig en partikel i livet. Den flyver ikke i græsbanen. Hvis man vil have noget på en græsbane, så skal man have en kraft til et værk. Og en elektron rundt om kernen er altså på en græsbane. Og hvis den har baneimpulsement, så har vi jo en bevægelse på græsbane, så skal der virke en kraft. Og hvis der ikke virker en kraft, så suger den ud. Så det er egentlig helt kendt normalt, at der er en centrifugal krafteffekt. Selvfølgelig også for en elektron på en græsbane rundt om kernen. Det der er rent faktisk mere det mærkelige. Hvordan kan det være, at der findes bevægelse, hvor den ikke har en baneimpulsement? S-orbitaler. I S-orbitaler har elektroner ikke nogen baneimpulsement. Selvom den er rundt om en kerne. Det er her, hvor kvantemekanikken er meget anderledes. Og det har selvfølgelig noget at gøre med, at det er jo ikke Bohrs baner. Selvom de er nu 101 år gammel. Vores atomer, der tænker bevæger sig på en bane, elektronen bevæger sig jo ikke på en bane. Så den der paradox, at hvordan kan have ikke noget baneimpulsement, hvis den bevæger sig på en bane rundt om kernen, er relativt simpel løst, den bevæger sig ikke på en bane. Godt. Så vi har den der, og dermed har vi også en meget, forventelig vel nok, forskel mellem de løsninger, hvor vi har baneimpulsement, og de løsninger, hvor vi ikke har baneimpulsement. Fordi hvis vi har baneimpulsement, så som sagt meget tæt ved kernen, er der frastødning. Og som konsekvensvalg af det, i de tilstand vil elektroner vel ikke komme helt hen til kernen. Men til tilstand ligesom den der vil den jo helst tid ved kernen. Altså i den model, som vi laver her, med den Schrödinger, med den Hamilton-operator, er der rent faktisk en endelig sandsynlighed ind i kernen. Problemet er, at vores model er kernen jo bare et punkt. Den har ikke noget udstrækning. Det er et punktnukleus-model. Elektronen er også bare en punkt. Den har heller ikke noget udstrækning. Og der bryder modellen selvfølgelig sammen. Og man skulle gøre rent faktisk til noget bedre. Man skulle give kernen en vis udstrækning. Og så ser løsningen anderledes ud. Men det model, som vi har i Schrödinger-ligningen, det er med punktkerner. Og der er en anden sandsynlighed for S-orbitalerne, elektronen, på positionen af kernen.